Denne uges gæst, det er Sigurd Bergen, og hvis folk kender ham, så kender de ham nok fra TikTok eller fra Instagram, hvor han er rigtig god til at dele ud om sin rejse i forhold til at blive clean, efter at have været stofmisbruger. Han er rigtig god til at sætte ord på, at det ikke er en lineær rejse, og at der er op- og nedture. Og vi taler både om den rejse, men vi taler også om, hvad er det, der gør forskel, når man så skal ud derfra, og hvilke ting er det, man tager med sig. Hvordan regulerer man sine følelser, hvordan kommer man tilbage i en hverdag, hvor man måske har brændt nogle broer og gjort nogle ting, som man aldrig rigtig kan gøre om. Så lyt med og nyd det, fordi Sigurd han er sindssygt god til at sætte ord på alle de her ting, der foregår. Så nyd det. Hej Sigurd. Goddag, Wilson. Og tak fordi du vil være med i podcasten. Jamen, det har jeg da glædet mig meget til. Det har jeg virkelig også. Det er jo noget, vi har skrevet meget frem og tilbage omkring, for ligesom at få det til at gå op i en højere enhed. Og det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at du er typen, hvis energi nok kan ramme alle. Det har jeg fået at vide før. Følger man med på sociale medier og lignende, så er du virkelig god til at dele energi ud. Og tak for det. noget af det, som du især deler ud, det er selvfølgelig din rejse med misbrug, og det at være clean, og også PTSD og ADHD, ikke? Og det synes jeg jo egentlig selv, at du ligesom skal sætte ord på. Men jeg kunne godt tænke mig som det første bare lige at spørge om, hvad tror du sådan er den største årsag til, at det er den her Sigurd, der sidder over for mig, og ikke en hvilken som helst anden? Støtte for mine pårørende. Okay. Ja, 100%. Ja. Hvis det ikke var for mine pårørende, og altså min mor og søskende, så havde jeg ikke siddet her den dag i dag. Okay. I den her karakter eller person, som jeg er. Okay. Så havde det været enten en helt anden udgave, ja, som var mere slidt, eller så er jeg ikke sikker på, om jeg har været her i den. Okay. Jeg har rimelig meget fart på. Ja, okay. Og hvordan starter sådan en proces i forhold til at blive clean? Jamen, det er faktisk et godt spørgsmål, fordi jeg har selv været lidt i tvivl om det, men det er klart, fordi at jeg har været misbruger undervejs, så jeg ikke rigtig kunne huske hele mit forløb. Men min kære mor, hun lytter med på de podcast, jeg har været med i tidligere, omkring min historie, så det jeg har fået at vide, det er, at det startede i februar sidste år, hvor jeg egentlig bliver kaldt til familiesamtaler hjemme med min far og mor, derværende kone og min søskende. Okay. Og det er sådan en meget intim, ligesom her, ikke? Ja. Ind, og så skal jeg sidde der, og de ved ligesom, at jeg har et misbrug. Ja. Og så skal vi ligesom finde en løsning på, hvad gør vi herfra? Okay. Er det noget, I har gjort brug af før, det her med at samles som familie, og så... Ikke på den måde, der. Nej, altså vi har holdt sådan nogle små husmøder, tror jeg, dengang man var unge eller et eller andet, hvis man har... Jeg har jo lavet meget ballade også, eller jeg har været lidt af en lavet nogle narstreger ud, ikke? Jo. Så det er ikke første gang, jeg ligesom vil kalde det samtaler hjemme ved spisebordet, men det var sådan lidt mere en voksen samtale, ikke? Fordi at mit liv ligesom var på vej ud i et sidespor, eller det var det. Ja. Og hvad bliver der sagt, altså som, hvis jeg må spørge? Selvfølgelig må du det. Som har så stor impact, kan man sige? Jamen, de havde ligesom over et længere stykke tid ligesom set min adfærd, og ligesom fundet ud af det også, at jeg tog meget kokain, og jeg var stiv 3-4 gange om ugen. Okay. Så jeg tror jo selvfølgelig, at det var et råb om hjælp. Ja. Altså, at jeg også selv skulle komme i gang med at finde ud af, hvad fanden vi egentlig gør herfra. Selvfølgelig. Så det var sådan et fyldt samtale, hvor vi sådan fandt ud af, hvad er løsningen i forhold til at komme i noget behandling, eller få styr på mig selv. Og det var jo så, at jeg startede med ambulant behandling. Ja, og hvordan ser den proces ud egentlig? Den proces, den var helt skidt for mig, fordi jeg også lider af ADHD, og kom ind til ambulant behandling, som altså du er tilknyttet til misbrugscenter i den kommune, du er i. Ja. Og i det her tilfælde her, så var det Aarhus Kommune, og så fik du en samtale 1 gang om ugen omkring dit misbrug, og fik nogle værktøjer ligesom til at komme på rette spor. Mit problem, det var her bare, at det var nemt for mig at udskyde næste aftale, fordi at jeg også er misbruger, eller var misbruger, og jeg var ikke klar til... Så du styrede egentlig selv? Jeg styrede primært selv dagsordenen. Okay, det er selvfølgelig svært. Så snart du ligesom kommer til en samtale, og bliver sluppet løs efter, så ofte så gik jeg ned og drak bajer, eller snittet kokain lige efter samtalen. Ja, okay. Også fordi, at jeg havde været så meget på tale omkring stoffer og alkohol, at det startede en eller anden trigger i mig. Det er lidt det der med at lægge mærke til alle de røde biler, ikke? Ja. Så ser man dem over det hele. Ja, præcis. Ja. Okay, shit. Og hvordan vender du det så derfra? Fordi jeg tænker, at igen, der er du jo i kontrol, så er det svært at fastholde sig, ikke? Hvad sker der så? Jamen, det er en svær proces at få en misbruger til at indse, at han har et misbrug, hvis han ikke selv er klar til det. Og jeg var overhovedet ikke klar til at indse, at jeg havde et misbrug, fordi jeg synes jo, det var pissefedt at være i, åbenbart. Ja. Så
det, der sker, det er, at min mor, hun presser på nede ved Aarhus Kommune på Jægergårdsgade, ved det misbrugscenter, jeg er tilknyttet, og finder ud af, at jeg kan komme med noget, der hedder døgnbehandling. Ja. Så det, der sker, det er, at jeg ender i 12 ugers døgnbehandling for kokainmisbrug. Okay. Men processen er lidt længere, eller sådan, man skal igennem nogle samtaler, og du skal ligesom godkendes til at komme i det her døgnbehandling her for kommunen af. For jeg ved ikke, om det er, fordi de skal tro på, om du er fuldført eller hvad det er. Men det koster også, nu siger jeg slag på tasken, 200.000 at sende mig afsted på døgnbehandling. Okay. Så det er ikke alle, de bare kaster pengene i nakken på for at komme afsed og ligesom blive clean. Okay, og hvad sker der på sådan en døgnbehandlingscenter? Jamen, jeg tror, det er ligesom at gå på efterskole eller højskole. Okay. Det er meget, meget stille og roligt. Vi var 38 forskellige karakterer, og det var alt for hardcore kriminelle for Nørrebro, kendte skuespillere, mig og her fra Danmark. Okay. Så det er en stor blanding af alle mulige misbrugere på det sted der, og det er både for kokain, alkohol, piller, hash, alt sådan noget. Okay. Det er hele beduljen. Okay. En typisk dagligdag sådan på et misbrugscenter. Jeg gik på Ringgården i Middelfart, og det var faktisk super glad for. I starten der tænkte jeg, hvad fanden skal jeg lave her? Jamen, det er sådan lidt... Man føler sig ikke klar til ligesom at bare skal være indespærret i 12 uger. Men der var god natur, og folk var jo egentlig sindssygt søde der. Og vi alle sammen var der ligesom af samme årsag, så det vil sige, at vi var ligesom også gode til ligesom at connecte med hinanden. Okay, så der er fællesskab? Der er meget fællesskab, ja. Fedt. Men du er også meget overstimuleret, eller det var jeg i hvert fald. Så sådan, når du får så mange nye indtryk af folk, det kender du nok selv, så har du også brug for nogle gange bare lægge dig ned på dit lille værelse. Ja, for helvede. Jo. Men ellers så er der en masse undervisning i døgnbehandling, og undervisning, det går på, at du kommer i nogle gruppemøder af 8-9 personer, og så har du 2 behandlere, som hører din historie, og du deler ud af din historie med de 9 andre, får en masse sparring, løser nogle lektier, hovedopgaver omkring noget selvudvikling, og blive klogere på sig selv. Okay. Blive klogere på dit misbrug, finde ud af, hvordan du kommer ud af dit misbrug, også når du kommer hjem fra døgnbehandling. Hvad gør du derfra? Og der er styr nok på det. Shit. Ja, men det er også intenst. Det er virkelig intenst. Ja, fordi hvordan er det så? For der kommer også til at være nogle fysiske følgeting. Og skulle arbejde mentalt med de ting, samtidig med, at man også har en krop, der sender bestemte signaler. Altså, hvordan er det? Det var sindssygt svært. Ja. Også fordi der er også noget, der kaldes abstinenser. Det er jo det, ja. Så du bliver indspærret. Altså, du skal være clean 14 dage, før jeg kom. Jeg skulle i hvert fald, fordi jeg havde kokain var mit hovedstof. Ja, okay. Så jeg skulle være clean 14 dage, før de gad at tage mig ind. Der er stikprøvekontrol, så det vil sige, når du kommer hjem på weekend, hvor du kommer tilbage i døgnbehandling, så tager de pisprøve på dig. Okay. Så der er også en masse kontrol, man lige skal være sådan indforstået med, og hvis man ikke er så god til kontrol, så er der sådan, der er masser af indtryk, og der er masser af ting, der lige sådan, der skal spille ind, men abstinenser kan også være hårdt, ligesom at døje med, og så sådan, hvis du så ikke har overskud ligesom til at gå til timerne, og du ikke har overskud til mennesker, og du også har abstinenser, så kan det godt, nogle dage kan godt være lidt mere hårde end andre. Ja, det kan så ensomheden kan også godt ligesom trække lidt op, fordi du føler dig måske også meget ensom, når du er der, trods at der er 40 andre. Var det derfor, du begyndte at dele ud af det på sociale medier? Det tror jeg. Jeg tror faktisk, sociale medier, at jeg begyndte at dele ud af det var nok også på grund af, at jeg havde mit eget flyttefirma, og jeg lagde også mange ting ud på Instagram der, og jeg lagde nok også generelt mange ting ud i mit liv, ligesom jeg gør nu, men ikke lige på samme kaliber. Nej. Så jeg tror også, det var vigtigt for mig at bare sige, okay, fordi folk har jo spurgt, hey, hvor er du henne? Hvorfor lægger du ikke noget op længere? Hvad laver du et eller andet? Ikke? Jeg blev bare ligesom pakket ned i en kuffert, og så kørte væk. Okay. Så for mig tror jeg også, det var vigtigt, sådan, jeg kunne ikke overskue, mens jeg var der, og så sådan forholde mig til alle mulige mennesker, og sådan forholde mig til, hvad jeg laver, og hvorfor jeg ikke lægger noget op og sådan noget. Så tænker jeg, ved du hvad, jeg prøver sgu bare lægge mig fladt ned og sige, hey, det er sgu sådan her tingene, de står... Altså, det er sgu hudløst ærligt, altså det må man sige. Ja. Altså, også sindssygt angstprovokerende. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, hvordan fungerer det egentlig? Altså, det er jo, jeg synes, det er angstprovokerende bare nogle gange at lægge ting op, når man så samtidig har alle de andre ting. Får det så sådan en modeffekt på en eller anden måde, eller dobler det op på hinanden? Det er blandet, synes jeg. Jeg synes, det er meget blandet. Men altså, jeg kunne mærke det gjorde ved mig. Det var også min egen egoistiske kamp. Det var også ligesom, at jeg kunne holde mig selv op på det. Ja. At der var flere, der vidste, okay, han har et misbrug, eller du ved, der er et eller andet helt galt op på øverste etage med ham. Så jeg heller ikke skulle være forpligtet til, når jeg kommer hjem og skulle til sådan, hey, jeg kan sgu ikke tage imod det her shot. Hey, jeg kan ikke. God mening. Fordi jo flere, der vidste det for mig, så var det også sværere for mig, lad os sige, at falde i. Eller sværere for mig at sige, okay, nu går jeg sgu ud og tager en ordentlig bytur, for der er ikke nogen, der vidste, hvor jeg har været henne i 3 måneder. Eller andet, ikke? Så jeg tror også, det var bare for at beskytte mig selv på en eller anden måde. Smart.
Og jeg vidste jo så heller ikke, at min film det gik så viralt. Det er jo det, der er så vildt jo. Altså, det har virkelig resoneret. Ja. Altså, det må man bare sige, ikke? Ja, så jeg har jo nogle af de første film, jeg lavede, 1,5 millioner visninger. Sådan 700.000 visninger. Du har en, hvor du står og vasker gulv. Ja. Den kan jeg tydeligt huske. Den har jeg fandme set mange gange. Men det får mig også til at tænke, at altså, der er jo et eller andet virkelig, virkelig smukt i, at folk kan resonere i det, fordi det er jo ikke en særlig rar video. Nej, det er det ikke. Overhovedet. Så jeg bliver altid utrolig rørt og glad over at se, at det er den respons, folk kommer med. Fordi det er altid nemt at sparke til folk, der ligger ned. Altså sådan, det er det. Ja. Og der er bare, det er jo jeg har ikke selv været i processen, men det er jo en kæmpe lang proces. Den stopper formentlig aldrig. Nej, det tror så jeg sådan, ikke, det der med at se folk rent faktisk anerkende det mængde arbejde, det kræver. Og sådan, det jeg også synes, det er jo det her med, at det viser meget godt, at ting går op og ned. Altså processen hedder jo ikke bare, vi kører linært op, og så er det. Det er jo altså sving og kurver og pis og lort, ikke? Det synes jeg er sindssygt stærkt. Det tror jeg også var det, som jeg også synes var spændende i processen. Eller det var ligesom også grund til også at være så hudløs ærligt. Det er også fordi, det er jo ikke en dans på roser. Det er jo ikke, og det er heller ikke, og har jeg jo så fundet ud af et år senere, ikke? Det er jo heller ikke bare at tage 3 måneders døgnbehandling, på mit vedkommende i hvert fald, og så tænke, så er det overstået. Nu kan jeg læne mig tilbage, og så er det badeferie på resten. Altså, det hårde arbejde for mig, det startede faktisk først, da jeg kom hjem fra døgnbehandling. Fordi så kunne jeg ligesom... Så rammerne nogle andre, du ved. Ja, jeg er ikke pakket ind i vat længere. Nej. Det er du der. Der er 15 behandlere omkring dig. Der er psykologer, der er læger 24/7. Og du får mad, varm mad 5 gange om dagen. Ja. Altså, hvis du ikke kan have det godt der, så er det dit eget problem. Ja. Men hvordan gør man det? Hvordan transitionerer man til at komme hjem igen i sin hverdag? Den kan jo vel umuligt se ud, som den plejede. Så sådan, hvordan håndterede du det? Det var sindssygt svært for mig. Jeg fik en depression, da jeg kom hjem. Okay. Ja. Jeg kommer hjem i sommer, marts, og så 3 måneder frem, det kan jeg ikke lige, men sådan en gang i sommer, ikke? Jo, juni. Ja, juni. Godt, ja. Tak. Jeg jeg kommer hjem der, ikke? Og da jeg kommer hjem, der er Northside Festival, ikke? Og jeg boede ude ved Høj der dengang, og den lå Northside Festival op af, så da jeg kommer fra motorvejen med min mutter, eller det er min mors kæreste faktisk, da jeg kommer fra motorvejen fra Middelfart af ind mod Aarhus, så kan jeg bare se, at folk de bare går med rammer bajer. Ja, okay. Og så var jeg bare sådan, det er godt nok også en sindssyg kontrast det her. Jeg har lige fået et diplom på min misbrugscenter, at jeg er clean. Ja. Og så kommer jeg hjem, ikke? Og så er det bare det første, der rammer. Virvar alkohol. Det er bare, det var sindssygt. Fuck, så det kunne huske det faktisk, det var, den ramte mig lidt. Der var sådan, hold da op, var. Det var godt nok lige på hårdt. Ja. Så satte jeg mig ud i min have, solskinsvejret, og så sad jeg der og drak. Og så drak jeg så faktisk en alkoholfri øl. Og det havde jeg heller ikke gjort i 3 måneder, så det var sådan, der var lidt nogle flere aspekter i det der. Ja. Men for at svare på de spørgsmål, så tror jeg, det var sindssygt svært for mig at komme hjem. Ja. Som sagt, så fik jeg en depression, og det har jeg faktisk ikke været klar over, jeg har fået før nu her-agtigt. Jeg var kørt ned i et hul, som jeg ikke rigtig kunne se mig ud af, før her. Så det er sådan i retrospekt, du har jeg har kunne mærke, at jeg har ikke været mig selv rigtig nok det sidste års tid. Okay. Så jeg synes, det var svært, og jeg havde taget alt for let på mit misbrug. Jeg havde troet, at jamen, det gør det sagtens. Og hvor kommer det fra, tror du? Altså det der med at tage let på det? Jamen, jeg tror, har jeg fundet ud af nu, også først her et år efter, at jeg nok ikke har været klar til det. Fordi, som jeg kan se tilbage på det, så bliver jeg ligesom også skubbet lidt afsted ud af mine gamle vaner, altså mit misbrug. Ja. Skubbet på dagsbehandling eller døgnbehandling. Så er du der, ikke? Og så er der nogen, der ligesom siger, at det her skal du være næste. Ja. Så jeg tror ikke, jeg har haft mig selv med i hele den proces der. Nej, du er bare blevet passeret. Og så har jeg prøvet at tilpasse mig processen så godt som muligt. Ja. Have noget at give mig til, fordi der er mange timer på døgnet, hvor du kan noget at lave. Det er jo at lave TikToks og komme hjem, og så kommer du hjem i din vante rammer, hvor du plejer hvor jeg plejer at tage kokain 3 gange om ugen, drikke mig fuld, tage ud med drengene, alt det der. Og det er det, du ender i derhjemme, ikke? Midt i sommeren. Så den synes jeg var svært for mig at sådan finde ud af, hvad fanden gør jeg herfra? Jeg havde ikke noget med, udover samtaler, havde ikke noget med hjem, hvor jeg kunne tænke, okay, hvad fanden gør jeg nu, hvis jeg har det skidt? Eller hvis jeg ikke kan... Ja, det er klart. For der er ikke nogen, der relaterer til det, der ikke er i det samme. Du er ikke omringet. Ligegyldigt hvor meget min mor, hun har lyst til at gribe mig, hvor inden jeg var, så kunne de ikke sætte sig ind i, hvad der foregår herinde. Nej. Så jeg følte mig måske lidt efterladt. Jeg havde ikke noget behandling ellers, da jeg kom hjem. Jeg havde ikke et eller andet sted, hvor jeg kunne tage hen, hvis jeg sådan havde brug for det. Og hvis du har været i 3 måneder med en masse af behandling, så er det svært bare at komme hjem og så sætte sig sådan, Og jeg kunne selvfølgelig, til alle de kloge ud, jeg kunne selvfølgelig bare have valgt at sige, okay, men så kan du starte til enden af, eller
Men som jeg siger nu, eller kan se tilbage til, det er, jeg har ikke været klar til det. Nej. Jeg har slet ikke været klar til, og jeg har heller ikke haft overskud, fordi jeg også har haft en depression, så jeg har ikke haft overskud til at prøve at søge mere hjælp på egen hånd. Så det var sindssygt svært for mig at komme hjem. Men vil det sige, at processen er, at man er der, og så får man lov at køre hjem efter 12 uger med et diplom, og selvfølgelig gå igennem en masse behandling, men der er ikke sådan direkte opfølgning. Du skal ikke de her ting de næste 6 uger? Nej, de tilbyder, at du kunne komme ned og besøge dem, altså hvor du har sådan en fast behandler, der er tilknyttet dig, og ham havde jeg 4 samtaler med løbende, sådan over 3 måneder eller et eller andet, ikke? Ja. Hvordan du nu vælger det ind, og hvis du har lyst til det og alt det der, ikke? Og det er også lige med at få det til at passe ind, og der er undskyldninger for alt, men jeg har også været misbruger, ikke? Så der er undskyldninger for alt for at undgå de samtaler, som også gør lidt ondt. Ja, det tror jeg alle kender. Så det var den hjælp, der var. Men nogen har det jo været godt for, kun at gøre det, men jeg tror, jeg har haft lidt mere, sådan, jeg skulle have haft styr på, som jeg slet ikke har haft styr på. Og jeg har ikke været glad i mit liv, da jeg kom hjem fra døgnbehandling, og det var jeg nok heller ikke, inden jeg tog afsted, siden jeg har behandlet mig selv så skidt. Okay. Er du glad nu? Jeg er glad nu. Okay. Jeg tror, jeg sådan endelig langt om længe prøver sådan at finde mig selv. Ja. Ædru. Men det har været en hård rejse, ikke? Jeg har også gået fra min daværende kone, ikke? Og jeg sidder i en lejlighed alene nu, og det lyder så sørgeligt, men det er jo det, jeg havde brug for. Ja. Jeg havde brug for at mærke mig selv, for jeg kunne mærke mig selv i mange år. Og den eneste måde, jeg har mærket mig selv, det var på at tage kokain 3 gange om ugen. Ja. Det er jo frygteligt. Du mister alle sanser for følelser. Du kan ikke, altså sådan, hele din hverdag, den er helt anderledes, og du ikke, jeg har jo fundet ud af, at jeg ikke har været mig selv. Selvom du har troet, eller selvom jeg har troet, at jeg havde været mig selv, så har jeg ikke været mig selv. Jeg har jo bare gået i en eller anden konstant ros af lykke. Ja. Når du ser tilbage nu, fordi man taler ofte om det her med, at der altid er noget positivt at se, når man ser tilbage. Synes du, at der er noget positivt i den rejse, du har været igennem? Altså op til du kommer i behandling. Er der overhovedet noget positivt, du tager med fra det? Det er fandme synd at sige. Ja. Altså, der er ikke noget positivt. Nej. Jeg har mistet alt. Jeg har mistet alle mine venskaber, jeg har mistet alle mine forhold, og jeg har behandlet alle, der har været gode ved mig, har jeg behandlet helvede til. Fordi jeg har været egoist, og jeg har tænkt på mit misbrug. Eller mit misbrug har fyldt mere end mine følelser omkring relationer. Ja. Så er der ikke noget godt. Nej. Det kan jeg ikke tillade mig at sige. Og hvordan bearbejder man, og slipper man fri for den skyld? Fordi du kan jo ikke på den måde rette op på det. Altså, det er i hvert fald svært. Hvordan gør du det? Jamen, så lader du jagtgeværet, og så... Nej, men det er da, altså, det er da utroligt svært. Det synes jeg også selv, hvis man ved, man har gjort folk ondt, og det er jo ikke altid, du har mulighed for at sige undskyld, eller bevise overfor dem, at man har ændret sig. Nej. Hvordan håndterer du det? Den æder dig op indvendigt. Ja. Det gør den også for mig. Det er det, den har gjort. Den har ædt mig op indvendigt, og det gjorde nok også, at jeg havde det skidt, da jeg kom ind for døgnbehandling, fordi at jeg blev ædru der. Og det var første gang, jeg havde været ædru så længe det ved jeg ikke, siden jeg var 13. Ja. Og så begynder du ligesom at mærke dig selv. Du får det, der hedder følelser. Ja. Du begynder at finde ud af, hvad fanden har du lavet de sidste mange år? På det tidspunkt, der havde jeg også en kone, ikke, der havde støttet mig i alt. Ja. Men som jeg heller ikke havde behandlet særlig godt. Og så sidder du ligesom lidt tilbage, sådan, hvad fanden er der foregår? Ja. Så det æder dig op indvendigt. Ja. Men man bliver også nødt til at komme videre. Ja, det er jo det. Så hvordan... Altså, men jeg vil bare gerne vide, hvad hemmeligheden er. Så laver du nogle dansevideoer på TikTok. Altså. Ej, spøj til side. Den er svær, fordi vi alle sammen, vi gør det på hver vores måde, tænker jeg. Ja. Min måde, jeg har ikke løsning på det. Nej. Jeg har bare prøvet noget, der fungerer for mig. Og det er at isolere mig og prøve at finde mig selv, tror jeg. Jeg tror, det har været sindssygt vigtigt for mig, i bund og grund, det er at finde ud af, hvem jeg er inderst inde. Også, hvad kan jeg tilbyde? Ja. Hvad kan jeg godt lide? Altså, det er helt ned til det basale. Hvad kan jeg godt lide at spise? Hvad kan jeg godt lide at lave, når jeg er fri for arbejde? Fordi jeg har aldrig vidst det. Og hvis jeg har vidst noget, så har jeg gjort det for andres skyld eller andres behov, fordi jeg måske ikke selv har kunne tage en beslutning. Så det har også været, det er et helt nyt liv, jeg lever nu. Det er klart. Jeg lever faktisk et liv, hvor jeg lever mit eget liv for første gang nogensinde. Det der med at sætte rammer og holdninger. Ja, altså og sige fra. Når jeg også, for jeg er også tit overstimuleret, og jeg også, altså det følger med til mit misbrug og mit ADHD, det er lige så udadvendt jeg kan være, og lige så sprudlende og gang i. Der er også en bagside med det. Nogle gange så lukker jeg også bare helt ned og
kan ikke overskue det. Nej, det er klart. Så men det er også, der begynder man, der skal man jo bare lære at sige fra. Ja, selvfølgelig. Jamen, jeg synes også, den nemmeste måde, eller ikke den nemmeste, men måden jeg også har prøvet at gøre det på, det er at prøve at anerkende den værdi, jeg selv har noget mere, fordi så gør det også nemmere, når man sætter begrænsningerne, og når man siger nej. Jeg tror, en af grundene til, at det kan være så svært nogle gange at sige nej, det er, fordi man ikke tillægger sig selv nok værdi. Ja. Så man er mere interesseret i, at vedkommende, man siger det til, synes godt om en, end hvad man selv føler og tænker, ikke? Men det gør det jo til en sindssyg umulig opgave at være på. Altså, sådan der jeg altid har tænkt. Ja. Jeg vil hellere sørge for, at alle andre ligesom har det godt omkring mig end mig selv, og det kan man jo også tydeligt se på den måde, jeg har behandlet mig selv på. Så jeg har altid sådan, hvad har du lyst til? Hvad vil du? Når det er det, vi skal. Så det hele mit liv er ligesom gået på det, i stedet for, at jeg har stået op for mig selv, og har sagt, det her pis, det gider jeg ikke mere. Eller nu vil jeg gerne bygge Lego, eller nu vil jeg gerne... Ja, præcis. Eller bare være hjemme. Ja, nu vil jeg bare gerne være hjemme, og klø mig bag, hvis det har lyst til. Ja, lige præcis. Så det der er jeg kommet til nu, som snart 31 år, ikke? Og nogle gange, så æder det mig også op indvendigt, at jeg føler mig, jeg er også lidt gammel, ikke? Og, men det er du ikke. Nej, man har spildt meget af mit liv på at fjolle rundt, og det er heller ikke, fordi jeg fortryder hele mit liv. Det skal da ikke lyde så negativt, og det er heller ikke meningen, at vi skal sidde og hyle over det. Fordi jeg har også haft sindssygt mange gode stunder i det, og haft mange grinerne oplevelser med kammerater og frem og tilbage. Men det er svært, altså også, du ved, tit så tænker man jo tilbage på ting med nostalgi, og hvis det er hårdt, det man kigger tilbage på, og det fylder, så er det jo også svært at komme videre fra, ikke? Og det tager jo selvfølgelig ikke antal år at oparbejde nogle nye minder, som man kan se tilbage på. Ja. Så det er jo en pissehård proces, ikke? Jo, men det er jo også det, der gør, hvem jeg er den dag i dag. Altså hele min proces, og hele hvordan den fremgangsmåde, jeg har levet mit liv på, det er jo også, hvem jeg er den dag i dag. Fordi jeg har gået igennem nogle hårde ting, og gået igennem et misbrug i mange år, og finde ud af, at man ikke har lavet glas og alt det der, ikke? Jo. Og så står du også... Jeg kommer jo også til at stå stærkere på et eller andet tidspunkt her, i den her nye fase, jeg er i nu. Og det er at takke være mit kaotiske liv. Ja. Så jeg fortryder, det er også derfor, jeg fortryder ikke mit liv, men der er selvfølgelig nogle ting, der godt kan have været lidt anderledes. Det er klart, selvfølgelig. Det er selvfølgelig. Ja. Men hvad er så det gode liv for dig nu? Det gode liv, det er nok et lidt mere stille og roligt liv. Ja. Jeg har begyndt at sætte mere pris på... For det første mit eget selskab. Jeg har altid hadet mit eget selskab, og det er frygteligt. Det er frygteligt at åbenbart at være for hård mod sig selv, eller stille for mange krav til sig selv, og så ikke være tilfreds med den vare, du leverer. Og det er sådan, har jeg levet de sidste mange år. Og det er sikkert også en grund, jeg har sikkert også pissehamrende usikker at lave selvværd og selvtillid og alt det der. Og det er også en af grundene til, at jeg ligesom nok har haft et misbrug, ligesom for at spolere ud og vise en anden side af mig. Og det har jeg bare fundet ud af nu. Det er jo ikke sådan et liv, jeg gider at leve. Så en god tilværelse, eller sådan et godt liv for mig, det er, hvor jeg bare, det lyder lidt kedeligt, måske bare passer mig selv. Ja. Passer mig selv, og så gør de ting, som gør mig glad, og i form af, som du nok har set i på sociale medier, så har jeg jo sådan en stor Lego-samling derhjemme. Det er jo fandme et showroom, jeg har derhjemme jo. Og det var faktisk en ny addiction, jeg har fået igennem døgnbehandling. Det koster så 65.000, men det kan vi snakke om på et andet tidspunkt. Men så har jeg sådan en showroom derhjemme, ikke? Og det bruger jeg meget tid på, og ligesom, det giver mig en god mindfulness. Det stimulerer min hjerne, mit ADHD. Så jeg tror faktisk, det var lidt et sidespor, men jeg tror, det stille og roligt liv for mig, det er ligesom bare at passe de ting, jeg godt kan lide at lave. Og så måske lade være med at stress for meget i mit liv. Jeg har altid sådan stresset til næste skridt. Hvad nu? Måske prøve lige at hvile lidt i den fase, jeg er i nu, og så prøve at hygge mig lidt med det, og så se glæden i et stille liv, i stedet for altid at se så negativt på det. Ja. Betyder det så også, at fremtidsmål på den måde for dig er også sådan lidt en fluffy størrelse, fordi det er mere fra dag til dag, eller hvordan forholder du dig til fremtidsvisioner? Det er et dybt spørgsmål. Jeg er jo ikke så meget fremtidsmand, kan man sige på den måde, men jeg kan jo heller ikke, men jeg har heller aldrig haft drømme, og jeg ved ikke, om det har noget at gøre med mit ADHD, men jeg kan simpelthen ikke se ud i fremtiden, hvad jeg drømmer om, eller noget som helst. Okay. Og det er også lidt frygteligt, fordi jeg er blevet spurgt lige siden jeg var 10. Hvad kan du godt tænke dig at være, når du bliver stor, Sigurd? Det har jeg ikke vidst. Vel? Okay. Og hvis du ikke har, og det er også, måske også mit problem, hvis du ikke har haft nogen drømme eller mål, så er det svært at gå nogle veje i livet, hvor du ligesom føler, at du har noget, du skal opnå herude, eller du har en eller anden gulerod herude. Ja. Den gulerod har jeg aldrig haft. Nej. Jeg har kun levet 5 minutter ad gangen. Nu er jeg begyndt at leve 24 timer ad gangen. Ja, som er en kæmpe forbedring, må man sige. Så det kan være på et tidspunkt, at jeg kommer til at leve en uge ad gangen. Men jeg ved ikke, hvad skal jeg spise om en time? Nej. Eller jeg ved ikke,
Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, når jeg er 40. Nej. Men jeg ved, at jeg gerne vil være ædru og clean, og på den måde, så har jeg jo alligevel nogle drømme, og ligesom begyndt at tænke lidt over mit liv, ikke? Fordi det er min drømme og mål nu. Det er egentlig bare at holde mig på sporet, og så vil jeg bruge al min tid og fokus på det. Betyder det så også, at du ikke har haft rollemodeller? Fordi ofte, så hvis folk de gerne vil være noget, når de bliver store, så er det jo fordi, de har set nogle andre gøre det. Ja. Hvordan og hvorledes har det været for dig med idoler og rollemodeller? Jeg har ikke nogen. Nej. Aldrig nogensinde? Nej, det er ikke engang sådan, at jeg har set op til min far eller et eller andet, ikke? Fordi jeg har altid hørt med folk, der har rollemodeller, de godt tænker sig at gå den vej, eller du har sikkert Arnold Schwarzenegger eller sådan noget, ikke? Ja, det er godt nok ikke. Men hvis jeg havde en rollemodel, så nok være Forrest Gump. Jeg har altid været glad for at løbe. Nej, jeg har ikke nogen rollemodeller. Jeg ved ikke, det siger mig ikke så meget. Altså, men jeg har nok også haft et sådan svært forhold til min far, så jeg tænker måske, at han skulle have, altså hvis jeg skulle have haft en rollemodel, så ville det give mening måske at have en som ham, man kunne følge hans fodspor i livet. Men der har jeg ikke været. Jeg har haft et ekstremt dårligt forhold til min far. Især her i mine senere år. Så jeg føler måske, at det skulle have været en rollemodel for mig. Jeg prøvede også at starte i lære som tømrer, fordi min far, han ligesom havde tømmervirksomhed. Og så tænkte jeg, det kunne da være, at jeg skulle prøve at gøre ligesom ham, ikke? Indtil jeg fandt ud af, at jeg havde 10 tommelfingre. Det kender jeg. Ja. Det kender jeg udmærket. Shit, okay. Ja, så nej, jeg har sgu ikke nogen rollemodeller. Jeg tror heller ikke, jeg kommer til at få det, for at være helt ærlig. Har du så bestemt et træk hos folk eller lignende, som du beundrer, som du sådan vil ønske, du måske selv havde mere af, eller bare altid synes er imponerende, når folk har? Ja, selvtillid, tror jeg. Ja. Når folk de sådan udstråler god selvtillid, eller sådan, det synes jeg er meget inspirerende, fordi jeg selv i bund og grund har lavet selvtillid og lavet selvværd. Så jeg tror, jeg beundrer, når folk de måske også er lidt mere ligeglade. Altså det kan godt være, at nogle gange jeg kan fremstå lidt mere ligeglad på internettet eller andet, men alt hvad jeg lægger ud, jeg tænker over 50 gange, inden jeg lægger det ud. Og jeg har respekt for folk, der bare er lidt ligeglade med hele omverdenen, og ligesom bare har de der heste skyklapper på, og så gør de bare præcis, hvad de har lyst til, altså positivt. Ja. Det synes jeg, det har jeg kæmpe respekt for, og det gad jeg godt på en eller anden måde at lære noget mere af, fordi så tror jeg måske, jeg kunne have haft lidt mindre bekymringer, hvis jeg bare kunne sige, jamen i dag, så er det bare sådan her, det er. Og det, fordi jeg kommer altid til at ændre min mening, eller tænke for meget over mine handlinger. Og det er en kæmpe udfordring for mig altid, at skulle tænke over alt, hvad jeg laver 24/7. Om det er rigtigt, og forkert, kan vide, hvad du synes om det her, og kan vide, om jeg er sjov nok, kan vide, om der er nogen, der synes, den her flotte trøje, jeg har taget på i dag, den er fed og sådan noget. Ja. Altså det er sådan nogle tanker, jeg har 24/7. Så jeg gad godt at have noget mere sådan selvtillid der på en eller anden måde. Og kunne lukke det af. Kunne lukke af, og så bare sige, nu går jeg ind, og så nailer jeg det her, og så går jeg hjem og har det grineren. Men jeg tror altså også, det er det, der gør en mere relaterbar over for folk. Altså sådan, fordi jeg tror bare, der er rigtig mange, der har det sådan. Ja, og det er ikke særlig fedt at have det sådan. Altså det er ikke særlig fedt at have en hjerne, der kører 24/7. Nej. Og specielt når vi altså taler om det her med, at det ofte bunder i, at man bare ikke har stærk selvværd, altså som i virkeligheden er et eller andet form for personligt narrativ, mere end det udefra kommende. Det er der, jeg synes, det bliver lidt tragisk, altså fordi det er sådan, en ting er, når folk har fortalt vedkommende, at du ikke er en skid værd, det er også rigtig forfærdeligt og sådan noget, men jeg synes, det er endnu værre, når det er folk, der siger det til dem selv, på baggrund af ord, der aldrig er blevet sagt fra andre. Ja. Det er der, hvor jeg synes, det bliver svært. Og der tror jeg, at en af grundene til, at dit indhold nogle gange fungerer så godt, er fordi det er meget umiddelbart. Selvom du tænker meget over det, så er der jo også hele kurven, alle tingene, ikke? Jo, som jeg tit tænker over, det hedder hashtag no filter, ikke? Altså, nogle gange så bliver du også nødt til at vise noget af dig selv, men også, at det er så normalt at have gode og dårlige dage. Nu ligger jeg også selv ude på internettet, hvor jeg ligger og græder over enten mit ægteskab, eller min far, eller mit misbrug, eller et eller andet, ikke? Altså, det føler bare, at det gør det også mere, som du siger, relaterbart, men også, at der er sindssygt mange derude, der har det nøjagtigt på samme måde. Så det er jo en af grundene til, at jeg gør det, selvom det er pisse angstprovokerende. Ja. Så ved jeg også, hvor mange andre, der ligesom kæmper derude, og det kan hjælpe det her. Og hvordan håndterer du det? Fordi nu har jeg selv fået, kvæg nogle af de afsnit, jeg har lavet, fået nogle ret personlige historier fra folk, der har skrevet efterfølgende, når de har lyttet til afsnittene. Jeg synes, det er rigtig hårdt. Ja. Fordi jeg vil rigtig gerne lytte, men jeg kan dårligt nok svare, fordi de situationer, folk beskriver, det er jo aldrig noget, jeg har været udenfor, og jeg kan godt være nervøs for, du ved, at støde folk. Ja. Altså, ikke fordi jeg nogensinde kunne finde på at sige noget, der var tarveligt eller lignende, men det er så personligt til en grad, at jeg føler nærmest ikke, at jeg kan gøre det ære nok af bare at svare det, jeg vil svare.
Hvordan håndterer du alle de der personlige fortællinger, du får? Jamen, det er svært. I starten, der brugte jeg det var næsten et fuldtidsarbejde for mig jo, og der var jeg lige kommet ud af døgnbehandling, og det var ligesom også der, hvor jeg gik viralt. Og hvis du går viralt som sådan en lille fisk i havet som mig, så viser du ligesom, hvor mange der kæmper derude, så det var også i min indbakke, den var proppet. Ja, tænkte jeg nok. Folk, der ligger og ringer om aftenen, og forældre, og alt det der. Og du er jo menneske, og du vil også gerne hjælpe andre. Men de folk, der ligesom kommer til mig, de er i et andet sted, end for eksempel mig, eller som jeg er lige nu, fordi at de er helt nye i deres misbrug, eller er et sted, hvor de ikke har taget. Mange af dem, som kontakter mig, de er ikke begyndt i behandling endnu. De er næsten givet op på livet. Det er tit deres forældre, der skriver til mig, kæresten, der har lyst til at gå fra manden, og alt det der. Det kan være hårdt, som du selv siger. Jeg kan godt sætte mig ind i det, fordi jeg ligesom har stået i lorten selv. Klart. Men hvordan skal jeg gribe den her nu? Fordi jeg kan ikke ændre noget. Jeg kan fortælle, hvad jeg selv har gjort i en given situation, eller hvad mine pårørende har gjort mod mig. Men jeg ved ikke, om det vil ændre noget. Så for at svare på et spørgsmål, så tror jeg, at man, for mit eget vedkommende, så skal man være bedre til at sortere lidt i det. Ja, okay. Altså også sortere i, hvor meget tid du skal bruge på det. Fordi ellers så bliver det et fuldtidsarbejde på et tidspunkt for dig. Og det er at passe, for mit vedkommende, passe en andens misbrug, end at passe på mig selv. Det er jo det. Så lige da jeg kom hjem fra døgnbehandling, der brugte jeg næsten al tiden på at passe andres misbrug, i stedet for at tænke over, hvordan jeg egentlig har det herinde. Men det er også den klassiske mig. Det er sådan, høre om alle mulige andre, hvordan folk de går og har det, i stedet for at finde ud af, er du glad lige nu? Eller, og det var jeg jo ikke. Jeg var kørt ned i et hul, jo. Og så prøvede jeg ligesom bare at bruge tiden på at passe på andre, i stedet for at passe på mig selv. Så pas på sig selv, og så måske få sorteret lidt i, hvor meget tid man skal bruge på at hjælpe andre, for du kan ikke redde dem derude alligevel. Nej, og det er jo det. Ja, præcis. Og også det der med, at det er jo bare hårdt at blive opmærksom på, hvor mange mennesker, der har oplevet forfærdelige ting. Ja. Altså sådan, man ved det jo godt, men en ting er at vide det, og så noget andet er, at det tækker ind i din indbakke et eller andet sted, du læser om det, ikke? Det er to vidt forskellige boldgader. Ja, og nu har jeg også selv været meget åben omkring nogle ting på internettet, så det gør også, at der er mange, der kunne relatere til meget af mit content. Og nu har for eksempel, jeg har levet et liv, hvor der også har været nogle slåssekampe, og der har været nogle episoder med jeg har fået en pistol i tændingen uden skov engang, og jeg har fået lavet nogle overfald, hvor jeg ligesom har haft sådan nogle nærdødsoplevelser, hvor de har hoppet på mit ansigt, så jeg ikke kunne trække vejret og sådan noget. Okay. Og når du begynder at sige sådan nogle historier på internettet også, så kommer der også mange andre sådan nærdødshistorier i en indbakke. Og dem har jeg jo svært ved, sådan, hvordan skal jeg hjælpe her, eller hvad kan jeg gøre her, fordi det er jo sørgeligt, og det er trist, og det er tungt. Du har allerede mærket på tungt det her nu, ikke? Så er det tungt nok til nogen, du slet ikke kender, eller har nogen relation til. Ja. Så det handler ligesom om at finde ud af, hvordan du gør, hvordan du ligesom kan skille i det. Når du kigger tilbage, kan du så huske alle de episoder? I små klip. Ja. Okay. Kun i små klip. Okay. Men det er jo også de små klip, der hjemmesøger mig om natten. Ja. Jamen, det kunne jeg godt forestille mig. Det er de små klip, der gør, at jeg har PTSD den dag i dag, og at jeg har proppet op på medicin for at være det glade ansigt, ikke? Fordi at jeg har fået nogle oplevelser i mit liv, som jeg sikkert selv har fortjent, nogle af dem, ikke? Men det har været hårdt for mig alligevel, fordi at jeg ikke har tænkt over mine konsekvenser i den givne situation. Ja. Men dem er jeg begyndt at tænke over noget bedre. Og nogle af dem er jo 5-7 år tilbage. Ja. Og så æder de mig op indvendigt nu, fordi jeg tænker, kæft mand, det kunne have gået galt der. Ja. Altså 6 østeuropæere, der hopper på dit ansigt, mens du overhovedet ikke kan stenen. Det kan man hurtigt dø af. Ja, det kan du hurtigt dø af. Ja. Så det har været ligesom med til sådan, at give mig chok, eller sådan gør mig bange, eller frustreret, eller fordi du også bliver ædru, og du er også glad for dit liv nu. Ikke? Ja. Så det er jo nok bare sådan en frygt, hvor man sådan, hold kæft man, det kunne have gået galt den dag der. Det er meget interessant. Jeg kommer selv måske ikke fra det bedste sted i verden, og har så også pårørende, som selvfølgelig også har oplevet den type ting. Men noget af det, som jeg synes ofte går igen, det er frygten for at være alene. Og det lyder det ikke som om, at du har. Så det er jeg ret imponeret over, altså hvis du ikke har, vel at mærke ikke, at jeg ikke vil være imponeret over uanset hvad. Men det er bare, jeg kan se, det går igen med alle de mennesker, jeg kender, som har været ude for den type adfærd, at de kan jo ikke rigtig være alene. Jamen, det har jeg aldrig rigtig kunnet. Okay. Det er altid svært for mig at være alene. Det var derfor, jeg altid har været ude blandt folk, og jeg laver noget 24/7, men det kan du allerede se også på mine sociale medier eller et eller andet. Så er man op og spille paddeltennis kl. 5, og så er man ude og nu arbejder jeg som flyttemand. Så er du ude og have nogle flytninger, passe arbejde, ikke? Hjem, ud og lave blandt andet. Altså, jeg skal helst ikke være for meget alene. Nej, det er det. Men det er en kæmpe vigtig læringsproces for mig at lære at være alene. Fordi det er jo også,
ja, nu er jeg jo også alene, og bor alene og alt det her, ikke? Så det er også en af mine sådan fokuspunkter. Okay. Men jeg har aldrig kunne lide at være alene. Men nu er jeg begyndt på det, fordi at jeg bliver nødt til at presse mig selv til det, for at kunne holde mig selv ud, og ligesom også kunne være i de der, hvis der er nogle hårde dage, eller et eller andet, ikke? Så sige, okay, nu er vi i det, og så sige til sig selv, vi har hårde dage, men i dag, så må i dag bare være en hård dag. Okay. Og er det så Lego, der er vejen, eller er det musik, eller hvad? Det er nok primært Lego, der ligesom redder mit mind, eller sådan redder mine tanker der, fordi så snart jeg går i dybden med at bygge de der store rumskiber, og de store biler, og alt hvad fanden jeg ellers har, så forsvinder alt bare omkring mig. Ja, så går der bare 5 timer. Det er så nice. Ja, så det har også, altså det har nok også reddet mit liv på en eller anden måde, ikke? Jo. Så det synes jeg er genialt. Okay. Og hvad for en Lego er du mest stolt af? Af dem, du har bygget? Der er mange. Fedt. Genialt. Ej, jeg har nogle store Lego teknikbiler, nogle af de store, sådan Lamborghini og Ferrari og sådan noget. Dem synes jeg er ret vilde, men det er også fordi jeg har brugt mange timer på dem. Hvor mange timer bruger man på det? Jamen, altså, jeg håber ikke, der er nogle Lego-fans herude, for jeg har brugt rigtig mange timer. Okay. Men det er også fordi, at jeg kan jo koncentrere mig om det. Og jeg er heller ikke så god til at læse brugsanvisning eller tid til det. Okay, så det... Så det er nu, den skal være færdig, ikke? Jo. Og så det lærer man jo af, når man bygger en bil forkert til at starte med, at den står skævt til sidst, ikke? Men det er en læringsproces. Det har faktisk været en god læringsproces for mig, fordi nogle af de der Lego-biler, jeg har bygget, dem har jeg bygget forskellige højder, fordi jeg startede med at bygge rammen forkert. Ja. Så må jeg ligesom skubbe det væk fra mig, og så lige kigge lidt på det, komme tilbage et par dage senere, skille det fra hinanden, bygge det. Og det har været en god læringsproces for mig, også i livets gang. Ja. Altså, det kan godt være, at det er træls, når du står i nu, så prøv at trække dig lidt væk fra det. Gå tilbage, prøv at bygge det op igen. Mm. Også det der måske med at være i kontrol, ikke? Mm. Altså sådan, at du styrer selv, hvordan og hvorledes. Altså, hvilket selvfølgelig kan være hårdt, men altså igen, som du siger, så kan du lige vente til i morgen, og så kan du bygge det forfra igen. Og det er kun dig, der bestemmer, hvornår det skal være færdigt. Ja, jeg har haft nogle biler, jeg smadrede de atomer derhjemme, så hvor de bare sådan har ligget over en skuffe, eller stået et sted, hvor jeg stod og gået og kigget lidt på dem, sådan, hvornår kan jeg gå i gang med det? Altså, hvornår er jeg klar til? Okay. I stedet for bare at købe en ny, og så starte forfra. Ja. Og nogle af dem, altså, de har været smadret i atomer også, hvis jeg havde været hissig eller et eller andet, ikke? Så det har været en kæmpe læringsproces for mig på en eller anden måde. Og det har jeg aldrig kunnet før. Nej. Altså, jeg har aldrig sådan for det første har jeg aldrig bygget Lego, før jeg endte i døgnbehandling. Det har jeg altid tænkt var noget mærkeligt noget. Og var det dem, der bare havde det til rådighed? Det er noget, nej, jeg fandt bare en dernede, der havde brugt det i hans program, eller hvad man siger. Okay. Og så sagde han sådan, prøv at købe en bil over i Føtex, eller noget. Så startede jeg med at købe sådan en lille James Bond-bil, Aston Martin. Ja. Så nogen af jer, der ved det. Så købte jeg den, og så tog det så fart derfra. Okay. Sindssygt. Ja, det er virkelig, altså det er genialt. Det er virkelig nice. Fedt. Lego. Det er sindssygt. Ja. Det er sindssygt. Det kan fange alle. Altså om det så er temaer, eller hvad det er. Ikke? Der er noget for alle. Det er sgu imponerende. Hvordan og hvorledes i forhold til det her med, som du selv siger, hvis man så har levet et liv, hvor man langt hen ad vejen måske har lampet sig selv. Hvordan lærer man at regulere sine følelser igen, når så de kommer ind? Fordi du styrer jo ikke, hvilke følelser, der kommer først. Mm. Og du er ikke vant til at regulere dem, fordi de har ikke været der rigtig, rigtig længe. Hvordan ser den proces ud? Du har nogle meget dybe spørgsmål. Det er min hjerne, der har kørt. Og det var et meget langt spørgsmål. Nu skal jeg prøve at se, om jeg lige kan samle det hele op. Altså, Godt for kort det, hvis det er. Ja, prøv lige for kort det lidt. Ja. Hvordan lærer man at regulere sine følelser, efter så mange år ikke at have kunne mærke dem? Altså faktisk, vi havde sådan noget, der hed følelsesregulering i døgnbehandling, som vi gik til en måned, hver torsdag eller et eller andet, hvor du lærer at regulere dine følelser. Og man kan også gå til vredeshåndtering, det har jeg så ikke brug for. Men der kommer der faktisk mulighed til ligesom at lære dine følelser, hvordan du skal gribe dine følelser an i den proces, du er i. Shit, okay. Men ud over det, så er det jo ikke hjælpen nok i sig selv kun at have en PowerPoint på 4 dage. Nej. Så går jeg til psykolog en gang om ugen. Ja. Jeg går stadigvæk i misbrugsbehandling nu, i ambulant behandling ved en super rar fyr. Og så tror jeg får hjælp der, ligesom til at styre mine følelser, eller hvis jeg har et eller andet i dagligdagen, der driller mig, så kan de ligesom gå ind kognitivt og hjælpe mig. Jeg bruger ekstremt meget sådan kognitiv terapi. Det er det eneste, der hjælper mig. Altså hvor folk de ligesom ved lidt mere om hjernen, end min mor eller andre psykologer, som ikke har kunne håndtere mig. Jeg havde en psykolog for ikke så lang tid siden, der smed mig ud efter 25 minutter jo. Ja, jeg havde fået hende igennem en sundhedsforsikring, og så sagde hun, at jeg lige kunne starte op med at lige fortælle lidt om mig selv, og det gjorde jeg så. Og så ævlede jeg måske en halv time, og så var hun sådan, hold da op. Jeg ved ikke, hvor jeg skal placere dig henne.
Så du kan lige gå hjem og tænke over, om hvad du kan bruge mig til. Og så var den time slut. Og så fik jeg bare... så gik der 2 dage, så havde jeg bare en ny psykolog. Okay. Og hun kunne godt håndtere mig. Okay. Men ja, det var sådan en... Hvordan er det for dig? Altså, sygt mærkeligt. I starten, jeg var bare sådan, jeg har lige fucking åbnet mig fuldstændig op over for dig. Altså, du har fået alt fra mig. Præcis. Og så kylder du mig bare ud. Det er da heldigt, det går så hurtigt med at få en anden, fordi hvis der var gået for lang tid med den tanke... Men det er også det, altså jeg skulle til at sige, hvis man nu var lidt mere svag, så tænker jeg, at den godt kunne være lidt hård. Præcis. Hvis man bare bliver smidt ud. Hvis du, lad os sige, det var første gang, jeg havde været ærlig omkring mit liv. Lige præcis. Og du bare har lagt dig fladt ned for at snakke omkring, hvordan der var ledes, og så bare blive kyldt ud, fordi at hun ikke kunne håndtere dig. Ja. Altså, det er jo et kæmpe nederlag, og dem har vi haft mange af i livet, ikke? Jo. Så altså, den var der lidt hård. Det er jo ikke fordi, at det vil sidde tilbage og sige, nå, så har jeg bare fået en ny. Men altså, jeg synes, den var hård, og jeg var heller ikke sikker på, at jeg fik en ny. Der gik jo der gik alligevel 2 dage, før der fik en opringning. Shit. Og jeg kunne bare se på skemaet, at du skulle ikke have mig mere. Det fatter jeg ikke en skid af. Det synes jeg er sindssygt. Altså, fordi det er heldigt, der er 1-2 dage efter, men hvad hvis der ikke er? Altså, og som du selv siger, det kan være en, der har taget beslutningen 2 sekunder inden. Nu skal jeg bare være hudløs og ærlig. Alt skal bare ud. Altså, sådan, det er der, vi er, ikke? Ja, men det var jo også der, jeg var, fordi der var jo en grund til, at jeg ligesom havde opsøgt en psykolog. Fordi at jeg havde det svært. Jeg har sådan en selvdestruktiv adfærd. Okay. Og den skulle jeg have hjælp til at finde ud af, hvad gør jeg herfra? Jeg er ude af et misbrug. Jeg ødelægger alt omkring mig. Jeg smadrer mine parforhold. Jeg behandler min familie dårligt. Jeg behandler mig selv dårligt. Hvad gør jeg her for at kunne leve et sundt liv, ligesom alle andre normale mennesker? Det var egentlig det var derfor, jeg søgte en psykolog. Okay. Og så stod jeg tilbage. Nå, hun kunne heller ikke hjælpe mig. Nå, så er jeg nok også... Endnu en gang. Ja. Det var lidt sindssygt. Ja. Men hvad arbejder I på? Hvad er ligesom målet, når man går ind til sin psykolog? Og nu, det er jo et længere forløb også. Hvad har I ligesom på agendaen, når I mødes? Ja, jeg tror, jeg har 12 gange med hende i alt. Okay. For ligesom at komme på rette spor. Og jeg tror egentlig, hendes mål, det er egentlig bare at sikre sig, at jeg ikke har lyst til at hellere gå tilbage til mit misbrug eller mit gamle liv, og så ligesom give mig de små glæder i livet. Okay. Fordi dem kan jeg måske godt have svært ved nogle gange at se. Og så kan jeg nok bare se mig, at alt det er bare kedeligt og negativt, og jeg har ikke noget dopamin i kroppen. Altså, det har jeg heller ikke rigtigt på samme måde, som det var derfor, jeg brugte kokain jo. Ja. Så hun hjælper mig ligesom til at bare indse, at livet er egentlig hyggeligt, selvom det går lidt stille, Sigurd. Ja. Så jeg tror, det er sådan vores fokuspunkt, at jeg skal bare nyde de små sejre. Ja. Og selvom det er en lille sejr, så nyder den alligevel. Og så være glad og tilfreds med det. Hvilket der er jo mange, der kan lære noget af. Ja. Altså, fordi, det tror jeg, at alle i det hele taget nogle gange bliver lige lovligt overstimuleret af alt muligt andet. Ja. Og glemmer i virkeligheden at se på de der små sejre, ikke? Jo, dem har jeg fandme svært ved at se altid. Men jeg tror da også, det er også fordi, hvis man har et stressniveau, og lad os sige, at man har kørt den helt op til 200%, selvom der kun er 100%, fordi det har man gjort ved at tage stoffer. Så 100% vil gøre enhver anden person træt og overstimuleret, og det vil være der, det vil være for meget. Så selv når du befinder dig der, så er det jo stadig kun halvdelen af det, du plejede at føle. Ja. Så vil du altid føle, som om der mangler noget. Og jeg tror, at noget af det, der kan være svært, det er igen det her med sociale medier. Hvis du hele tiden sidder og ser, at folk laver noget vildere end dig hele tiden. Det er noget vildere. Så selvom at det er 100% for dig, det der foregår, så føles det ikke som nok. Ja. Det føles aldrig helt som nok, fordi nogen gør noget andet, der er federe. Den jagt præcis. Efter ligesom at stræbe efter noget mere. Ja. Og det er jo mit problem, det er jo, at jeg altid har stræbet efter, kan det blive vildere. Men heldigvis min søde psykolog, hun er jo også, fordi jeg tit kommer til at sammenligne det liv, jeg har nu, med mit gamle liv, hvor jeg sådan, jamen, hvad gør jeg? Jeg plejede at gøre det her, og sådan, hvor sådan, jamen, nu er du i et nyt liv. Og så prøv at leve efter det i dit nye liv, i stedet for altid at prøve at sammenligne med, hvad du plejede at gøre for 2 år siden, eller hvor lækkert kokain var til din hjerne, og hvor meget dopamin du fik ud af det. Hvis man prøver at tage det ud af ligningen og se, hvad kan vi få af dopamin-kicks nu og her i dit nye liv, og så prøve at gå efter det, i stedet for at prøve at sammenligne hele tiden med noget, du har haft en gang, som det aldrig kommer til at blive igen, for du får aldrig det samme kick nogensinde igen. Nej. Og hvis du bliver ved med sådan at sidde og tænke over det, så bliver dit liv jo bare negativt, fordi du ikke kommer til at få det. Ja. Det er meget dybt. Det er dybt, men også, det er lige så meget det her med den konstante regulering, det kræver.
Altså sådan, vi snakker følelsesregulering, men også bare det her med altså at opleve, hvor man er, og kunne mærke det, og kunne være i det. Altså sådan, processen hedder jo ikke bare, at nu stopper jeg, og nu er det stadig hårdt, fordi jeg skal holde mig clean, men nu kan jeg nyde livet igen. Det er sådan, du skal hele tiden kunne mærke efter, og nogle gange mærker du nok ikke det rigtige, fordi du er ikke vant til at mærke det. Altså sådan, jeg virkelig... Kompleksiteten er absurd, er det, jeg tror, jeg vil frem til. Ja. Det er svært. Det er fandme svært at finde hoved og hale i. Ja. Og jeg har stadig svært ved det nu, ikke? Og det er også det har også taget mig over et år, at jeg kan sidde her lige nu og sige sådan, nå, men det her, det er min følelse, det har jeg lært til min psykolog, og mærke efter, og hvad gør vi her, og her er dopaminen her. Altså, jeg kan ikke finde rundt i det. Nej. Jeg ved jo knap nok rigtigt, hvem jeg selv er. Ja. Så, men jeg synes det også, det er fedt, fordi jeg kommer også til at lære mig selv sindssygt godt at kende, ved endelig at mærke efter, og sådan mærke, okay, jamen, det her, det giver sgu mig et kig i hverdagen, eller det her, det gør mig sgu egentlig glad. For jeg har aldrig vidst, hvornår jeg var glad. Nej, ikke rigtigt. Så jeg har ikke rigtig vidst, hvornår fanden... Jo, jeg har nok vidst, hvornår jeg var glad, men det var en falsk lykkerus af min indtag af alkohol og kokain. Hvordan påvirker det måden, man sådan oplever kærlighed på, egentlig? Jamen, nu skal man jo til at være ædru i kærlighed. Og det tror jeg har det angstprovokerende over. Fordi at jeg altid... Jeg har nok været kærlig, men jeg har også været meget fuld. Så sådan, lige så skal du til sådan at mærke efter, kilder det i maven. Er det her sommerfuglene? Er det sådan, at det føles at være forelsket? Ja, det er det. Fordi jeg har nok aldrig rigtig vidst det. Det har nok været lidt sådan en falsk forelskelse på en eller anden måde. Ja. Så det er et helt andet liv. Ja. Skal man til at date ædru og sådan noget der, ikke? Jeg var kedeligt. Det bliver skide godt. Det bliver skide godt, det tror jeg. Altså, man skal lige over angsten selvfølgelig, og alle de der ting, ikke? Men så er jeg sikker på, så bruger man det til noget positivt. Det kan også give et kick at være på date og gøre alle de der ting. Garanteret. Men jeg tænker også sådan helt generelt det her med at måske mærke kærlighed på en lidt anden måde. Som du selv siger, det her med, at det er dine pårørende, der er altså hovedårsagen til det, der jeg sidder overfor i dag. Er du blevet bedre til at se kærlighed på andre måder, end du måske var før? Jeg tror, jeg er blevet bedre til at lægge mærke til det, ja. Men det er også fordi, at man ligesom har fået mere kontakt med sine egne følelser, så jeg også begyndt at finde ud af, hvad fanden kærlighed egentlig er. Især ved min familie og min søskende og min mor. Men nu bruger jeg også meget tid med min mor. Ja. Nu har jeg lige været ude at rejse med hende. Vi var lige på en paddelcam-turnering på Playtas. 20 timers paddeltennis. Hold da kæft. Så man kommer hinanden lidt ved der, på godt og ondt. Eller sådan, så det har nok begyndt at, sådan finde ud af, hvad egentlig kærlighed er. Ja. Og man kommer tættere på hinanden. Og det er også dejligt at se min mor ligesom komme tættere på mig. Og jeg kan mærke, at hun jo selvfølgelig også er sindssygt glad for, at jeg er ædru og clean. Og vi kan tage på ferie sammen. Og jeg har købt sådan en lille drone. Og så kan vi flyve rundt med den og gå nogle ture og lave nogle sjove film og grine lidt af det. Og hun får det sikkert tit spat af mig. Ikke? Nu kommer jeg også lige til at flyve den der drone rundt inde på hotelværelset og sådan noget over hende og sådan noget. Ikke? Så det er sådan på godt og ondt, ikke? Men kærlighed, det kan jeg mærke meget mere nu. På grund af, at jeg ligesom har fået mig selv tilbage. Og jeg har ligesom jeg tror, jeg har savnet mig selv meget. Ja. Og ligesom sådan savnet mine egne følelser. Og også, hvad jeg kan give af kærlighed. Taler din mor og dig om hele det her forløb egentlig? Ja. Det gør I? Ja, det gør vi. Min mor ved alt. Okay. Hun ved, nu har jeg også haft nogle tilbagefald i min rejse, og det er min mor indforstået med, skulle jeg til at sige. Okay. Det er hun klar over, hun er underrettet. Og vi snakker om, hvad løsningen så kan være, og at hun er en kæmpe powerkvinde, der ligesom har skubbet mig i den her retning her, og hvis der er et eller andet, så sørger hun for, at tingene kommer til at ske. Fedt. Så jeg er ikke kunne klare hende uden hende. På ingen måde. Det er ligesom hende, der også fik mig i døgnbehandling og alt det her. Sådan. Så min mor er meget ind over det, og det er jo på godt og ondt på en eller anden måde. Det er også hårdt som søn, ligesom at vide, hvor meget man udsætter sin familie for. Også mine søskende. Altså, jeg har boet hjemme med min søster her, storsøster, i 6 uger eller sådan noget, på en sofa. Og der havde jeg også et tilbagefald. Og jeg tror ikke, det var særlig rart for hende at se hendes lillebror ligge inde i sofaen i en ordentlig koger, og helt ud af den i angstanfald, og klokken 7 om morgenen, ikke? Og min mor, hun måtte også komme derhen og sådan noget. Så altså, jeg er jo glad for, at de ligesom kan se begge sider af mit misbrug, men det er også ekstremt hårdt. Og jeg ved også, det er ekstremt hårdt for dem. Men på en eller anden måde, så knytter det også lidt mere sammen, fordi så har vi noget at snakke om. Yeah. Eller sådan, så har vi ligesom noget, vi kan
vi kan forholde os til. Eller Ja, der er sådan en greb, man kan tage fat i hver ende, du ved. Altså i stedet for, at man nogle gange føler, at man mister grebet med sin pårørende, fordi man ikke er in the loop, så bliver det jo en eller anden ting, man trods alt kan holde fast i, ikke at tale om. Ja. Jo, fordi jeg vil ikke have klaret noget med min pårørende. Det har jeg slet ikke været stærk nok til selv. Så vigtigt. Lad os sige til alle dem, der måske lytter med her, som også kæmper derude, og også har nogle pårørende, der gerne vil blande sig, og det man måske ikke altid er så klar på i sit misbrug, så bare lad dem blande sig, fordi det redder liv. Ja, jeg har lavet et nyt koncept, som er, at tidligere gæst kan få lov til at skrive et spørgsmål til den næste gæst, uden at vide, hvem den næste gæst er. Og det skal du nok få lov til selvfølgelig også at gøre lige om lidt. Men så vil jeg lige læse det her spørgsmål op, som du så lige kunne svare på først. Jeg glæder mig. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvis dit liv var en bog, hvad ville titlen så være, og hvordan ville den ende? Hold op. Altså det første, det er mit ADHD-hjerne, det var, at jeg tænker, at den skulle hedde ædru, men det er fordi, det er en bog, jeg har læst, ikke? Okay. Jeg tror, den skulle hedde Splittet. Splittet? Ja, jeg har jo haft meget sådan et splittet liv. Altså både på gode og dårlige dage, ikke? Og så det tror jeg. Og hvad var det mere? Hvordan den skulle ende? Ja, den skulle da ende lykkeligt. Ja. Men, og hvordan ser det ud? Nu tvinger jeg dig til at tænke på fremtiden, og det har du ellers lige sagt, at du ikke er glad for. Jamen, jeg tænker, at et lykkeligt liv for mig, det er, hvor jeg er ædru og clean, og har mig selv med. Men nok også, at jeg har en kone eller andet på den anden side. Måske man også har nogle børn og sådan noget mærkeligt noget der, ikke? Og så tænker jeg, det er nok et meget sundt og godt liv til mig. Solen skinner, og I sidder på terrassen. Solen skinner, og måske man har en eller anden stor motorcykel, der holder larmen lidt ud ind. Ja, men splittet tænker jeg ret godt, fordi at hele mit liv, det har ligesom været ekstremt splittet. På, jeg har også været glad for mit liv, men det har satme været lidt af det hele. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Livet er hårdt for alle, og nogle af det bare en lille smule hårdere for en andre. Det er sgu bare op på hesten, og så fortsætte. Ja. Der er ikke så meget andet at gøre. Altså, selvom det gør ondt. Vi alle sammen kæmper med et eller andet på den ene eller den anden måde. Nu kæmper jeg så bare med misbrug, men så er der nogen, der kæmper med spiseforstyrrelser eller alt muligt andet. Præcis. Så vi er mange, der kæmper derude. Så det er bare med at klø på. Præcis. Fedt, Sigurd. Tusind tak, fordi du ville være med. Jo. Det var en fornøjelse. Det var en kæmpe fornøjelse. Fedt. Godt. Tak.